Og goddag igen til Monko TV. Jeg skal huske at kigge ind i kameraet. Jeg er reporter John Olsen, eller John Olsen. Men jeg bliver altså næsten skilleret, fordi jeg skal stå og kigge ind i kameraet her. Så jeg er sådan tit ret træt. Det er simpelthen lørdag i dag. Og den her video er ikke om noget som helst. Klokken er 20:10. Og det bliver sådan en lang dag igen, hvor solen bare koger ned, hvor jeg bare sidder og klor i min lejlighed, desværre. Jeg trænger til et bad og en barbering, så det er, hvad der skal ske i dag. Det er, jeg skal et bad og barberes. Og jeg har masser af kolde, men jeg har ikke rigtig nogen plan. Jeg bliver nødt til at være ultra forsigtig, fordi der er stadig 3 uger til lønningsdag. Ja, jeg beklager, jeg ved godt, jeg ikke lige kigger ind i kameraet, men jeg bliver simpelthen det, fordi jeg bruger... Jeg har læsbriller, jeg har ikke læsbriller på nu, mine briller er stærke. Jeg bliver næsten sådan helt skilleret, og jeg skal sidde og kigge ind i kameraet, så... Det er ikke fordi, jeg ikke kan kigge på kameraet. Men det er fordi, det er mere rart for mine øjne, jeg kigger sådan lidt længere væk. Så... Men det er en super dejlig dag igen. Men det er sådan en dag igen her, hvor solen bare koger ned. Men jeg siger, det bliver altså bare sådan en lang dag igen, hvor solen bare koger ned for en skyfri himmel, så man bliver fuldkommen stegt. Jeg er som sagt meget overvægtig, så jeg har det ikke så godt i varme. Men det ved jeg ikke, nu kan vi tage et glas cola. Jeg har masser af cola. Der står også 6 liter cola heroppe, og en ribenasaft. Og også 6 liter. Jeg har også saftevand. Men ved du, jeg tror simpelthen, at vi tager et glas cola til morgenmad. Det er det, vi gør. Jeg må dreje kameraet. Jeg har underbukser på. Jeg kunne tage med short, men det er fordi, jeg har ikke min trænings-t-shirt. Jamen, vi tager så med en glas cola til morgenmad. Ja, to liters cola kan selvfølgelig ikke stå i min mælkehylde, så flytter vi lige. Ja, 4 minutter. Åh, de sliber gulv herinde stadig. Så har en masse larm. Ja, men de sliber gulvet stadigvæk. Det er lørdag morgen, og det er det gjort siden kl. 7-8. Og det er meget irriterende. Det har været rigtig mange dage nu, så det starter op vildt tidligt. Og der er rigtig lyt her om morgenen, så det er meget irriterende at høre på. Men de skal jo lov til at slippe gulvet, så man kan rigtig gøre det med. Jeg ikke lige slippe gulvet lørdag morgen kl. 7, hvor folk har fri og weekend. Det synes jeg er fuldkommen hensynsløst. Men skål. Ja, det mindste har de lukket døre og vinduer lige nu. Det havde de altså ikke kl. 7-8 i morges. Men god lørdag. Ja, vi bare sidder og glo her. Hele dagen, desværre. Men min stemme er lidt høj, så jeg skal ikke sidde ude på min altan og sidde og snakke til mit kamera, så folk vil tro, jeg er mærkelig, fordi det er også meget privat, meget af det, jeg sidder og siger på min YouTube.
med mine penge og alt muligt fint. Så jeg ikke ligefrem at stå og snakke helt ud, sidde på mit altan og sidde og snakke vildt højt. Men, jamen jeg holder mig der ædru. Jeg har altså en masse sprut. Har jeg stået her i helt år. Men jeg tror faktisk, jeg skal have købt sådan en flaske Fisherman. Fisherman skal jeg have købt. Og jeg mangler også en Bacardi rom. Men jeg drikker mig ikke fuld lige nu, så der er ingen grund til at begynde at bruge penge på alkohol. Ja. Men Netto har faktisk tilbud på billig spiritus. Nu til 85 kroner flasken. Hvor skal jeg bruge 85 kroner på det? Jeg drikker ikke nu, så det er jo bare for sjov skyld, at jeg køber en flaske spiritus en gang imellem. Så det kan jo holde sig flere år. Men jeg vil bare sådan komme igennem dagen her. Jamen der sker som sagt ikke, desværre ikke så meget på min YouTube. Også fordi der har simpelthen været så varmt. Jeg har jo fået min nye gamer laptop. Min Asus havde simpelthen håbet på, jeg kunne komme i gang med, med at optage en masse. Men jeg har altså den her Bandicam, jeg plejer at bruge normalt, men den virker altså ikke. Den vil ikke optage lyden, så jeg har altså nogle problemer, men jeg har heller ikke købt fuld licens. Men den virker altså ikke, fordi når jeg prøver at optage lyd, så får jeg en fejlmeddelelse med, og der er en eller anden måde, man kan optage lyd med Ctrl-G og alt muligt spil. Så, men det var ikke sådan, jeg havde tænkt mig at optage, så. Men jeg kan godt spille. Min Steam-konto virker. Selvfølgelig, jeg har fået kopieret min... Ja, nu ved jeg ikke, men der er altid en masse fis, der åbner nu her. Hvordan får jeg lukket det her? Ja, ja, men min Steam virker, min Echo og min Euro Truck Simulator virker, og jeg har fået installeret GTA 5, som jeg ikke rigtig gider at spille faktisk der. Så. Og jeg har også mega varmt, så jeg har sådan ikke rigtig spillet rigtig lang tid nu, fordi der er simpelthen så varmt i min lejlighed. Og også det med mine, jeg laver med penge, gør mig selvfølgelig dårlig humør, fordi jeg kan ikke bare gå ud og fyre en masse penge af, 500 kroner af, eller købe, eller... Ja, men jeg gider ikke at tænke på det hver dag, fordi det er mange måneder, jeg skal betale, og det er helt frem til 1. oktober har jeg et lån, der er færdig. Så der sker ikke noget rigtigt med mine penge. Før 1. november, der har jeg færdig med... Nej, 1. oktober er jeg færdig med mit første online-lån med 985 om måneden. Men den her nye gamer, Asus ROG, den er altså ikke gratis. Så den skal jeg starte så afdrag på her. For om 3 uger. Ja. Men klokken er 10:30 der, og det er altså lidt kedelig video. Jeg havde håbet på, at jeg kunne komme lidt ud, og jeg kunne optage noget ude for at tage til København, eller tage på stranden, og lave noget andet noget, end at bare sidde og glo i en lejlighed. Men der er mega varmt i dag, så jeg kan ikke være ude af den sol, når der er så varmt. Ikke når der er 30 grader i solen. Så skål og godmorgen her. Skål og godmorgen og god lørdag. Åh, godt.